Hej og velkommen til den her video. Jeg hedder Maria Ervild, og velkommen til en video, hvor at vi skal lave de sødeste små duftlys, som har form af sådan nogle små muffins, og så dufter de totalt dejligt. Videoen indeholder også reklame, fordi at de ting, jeg viser frem, kan I selvfølgelig købe på min webshop, så jeg gør det rigtig, rigtig let for jer. Men lad os komme i gang. Det første, vi starter med, når vi skal lave vores fine små dessertlys, det er, at vi tager de her muffinforme. Og de her forme, de larmer mega meget, når man trykker på dem. Men de kan bruges til sæber, lys, og du kan bage rigtig muffins i, og de er simpelthen så søde. Og der er 6 forskellige forme, eller jeg vil sige, der er 3 forskellige designs. Jeg kommer til at bruge det her design. Og så kommer jeg til at bruge det her design. Og mine små 2 duftlys skal have 2 forskellige dufte. Vi skal have en, der dufter af karamel, og så skal vi have en, der dufter af jordbær. Men det første, vi skal gøre, er, at vi skal smelte noget voks. Når jeg smelter voks til lys, så gør jeg det i mikroovnen. Men igen, hvis du ikke har en mikroovn, så lad være med at slå dig ud. Du kan også gøre det over et vandbad, ligesom du ville gøre, hvis du skulle smelte chokolade. Det tager bare lidt længere tid. Det første, jeg skal smelte til, det er til karamellen. Og der kunne jeg rigtig godt tænke mig at lave den i 2 forskellige farver. Så det vil sige, at jeg skal starte med at smelte til karamellen, og der skal det ligesom gå hernede til sådan en streg, der er. Så det er virkelig ikke særlig meget, jeg skal bruge. Men det er fordi, jeg godt kunne tænke mig, at det så bliver brunt. Og der er forskellige måder, man kan farve lys på. Jeg kommer til at bruge et lille stykke af sådan en her voksfarveblyant, jeg har. Eller sådan en voksfarve hedder det jo. Og der er igen så mange forskellige måder, man kan farve lys på. Jeg har voks sådan noget lysfarve på webshoppen, og det er fænomenalt. Men jeg har altså ikke lige i brun lige nu, så der kommer jeg altså lige til at bruge et lille stykke af det her. Og det er mega vigtigt, at det er voks. Men nu skal det ellers bare lige smeltes i mikroovnen. Så er vores karamel-starinlys kommet ud af ovnen. Det er vigtigt, at du ikke putter dit karamelduft i, inden du putter det i mikroovnen. Fordi så fordamper den her duft simpelthen bare. Så det er også vigtigt, at du lige lader det her køle en lille bitte smule af, før du begynder at putte karamelduft i. Den her karamelduft, den dufter bare simpelthen så mega. Det dufter så lækkert. Men der putter jeg bare en lille smule i. Og hvis I synes, det er svært at styre det her, så kan I selvfølgelig bare bruge en pipette til at dosere jeres duft. Og så tager I jeres form. Husk på, den her den er altså rigtig, rigtig varm. Og så tager I og hælder det ned i selve jeres sæbeform. En god idé er at have noget nedenunder, som I kan flytte rundt på, fordi det kan godt være lidt svært til sidst at gøre. Så er den kommet rundt i kanten, og nu skal den altså bare have lov til at tørre og størkne, så at jeg kan begynde at lave de andre lag. Og nu har vi jo det her karamelsovs til overs. I kan vælge at lige lade det størkne lidt, fordi så kan I faktisk, lave noget rigtig sjovt med det. Men vi stiller det lige til side, og så går vi i gang med at lave vores andet lys. Og til det andet lys, der vil jeg gerne have, at det er sådan lidt mere sådan jordbær-tema. Men der kommer jeg til at fylde det hele vejen op til den her striblede linje, og så kommer bunden til at være hvid. Så alt det her kommer altså til at være lyserødt og duft af jordbær. Så der har jeg her noget voks igen, og der kommer jeg altså igen til at tage en lille smule af sådan et rødt voksfarve. En voksfarve hedder det jo. Og så er det ellers bare at få smeltet det. Så er vores jordbær færdig. Eller det vil sige, nu er vores røde voks færdig. Nu er det simpelthen bare at tilføje en lille smule jordbærduft. Og så er det ellers bare at få hældt ned i vores form. Hvis I gør ligesom mig og spilder, enten kan I fjerne det nu, eller så vent til det bliver størknet, fordi så er det lidt lettere at få af. Nu skal det simpelthen bare have lov til at stå og størkne, inden vi går videre. Nu har vores 2 lys sådan nogenlunde størknet. Og nu er det tid til, at vi skal begynde at lave en bund til dem. Og det vil jeg bare rigtig gerne have, at det er bare helt hvidt. Så der smelter jeg jo bare noget af vores sterin, og der behøver ikke at farves, fordi den tørrer nemlig hvid op. Og jeg kommer altså ikke til at putte duft i den hvide, fordi jeg synes, der er rigeligt i de andre. Og på den måde så kan man også bare nøjes med at smelte en stor hvid
form. Og det kan godt være, at det ser ud som om, at det varme stearin her smelter det, der er nedenunder. Og det gør det for, på sin vis også, så det er derfor, det er vigtigt bare at lade det være, så størkner det sådan helt fint op. Så ja, nu venter vi bare til det er helt klar, og så, ja, så skal vi ellers prøve at få dem ud af formene. Så har jeg ventet lidt tid, og vores lys er helt hårde. Så nu er det ellers bare at få fjernet dem fra formen. Det er faktisk en, jeg lavede ud af alle resterne, så hældte jeg dem bare i. Jeg synes, den ser meget hyggelig ud. Sådan en lidt en jordbær-karamelkage. Prøv lige at se. Nu kan I selvfølgelig ikke dufte, men de dufter helt sindssygt godt. Som I kan se, så er der jo ikke nogen væge i. Og det er altså derfor, jeg har den her plastikpose under. Fordi at her kan I se, at jeg har puttet en væge i. Og den er jo alt for stor, fordi at lyset vil jo aldrig få fat i det her stearin. Så det vi skal gøre nu, det er, at vi skal sætte vægerne i. Og så skal vi simpelthen hælde noget stearin ned i det her hul. Og der vælger jeg den brune karamelfarve til den her karamel. Og her, der vælger jeg altså den røde. Og her, der kommer der bare til at være rester i. Så I skal simpelthen få smeltet nogle af de her rester, I har stående. Og så skal vi hælde det forsigtigt her ned i hullet, imens vi har vores væge i. Når I gør det på den her måde, så kan I selvfølgelig se, at der kommer stearin over det hele. Men det er bare lige fordi, det første lag lige skal størkne og ligesom laver den der bund. Og I kan gøre det her på et utal af forskellige måder, men jeg synes altså bare lige, den her måde den er altså lidt lettere, på trods af, at det kommer ud over det hele. Men lad det her størkne, og så kan I altid fylde mere på. Så er det færdige resultat af de søde små dessertlys. Jeg er helt vild med, at man nærmest har det her chokoladesauce, der er smeltet lidt ned over muffinen. Jeg synes, det ser rigtig realistisk ud. Og I kan selvfølgelig ikke dufte, hvor godt det dufter, men de er simpelthen så fine. Tusind tak, fordi I så med, og vi ses igen til næste video. Hej hej!